Hey, det er mig, Oscar. Jeg er tilbage fra festival. Jeg ved ikke, om du vidste, at jeg havde været væk. Til jer, der har set med på Twitch, så ved I, at jeg har været væk i 3 dage. Og nu er jeg tilbage, hvilket er mega nice, fordi så kan jeg begynde at uploade nogle videoer her på min second channel, Oscar Knas Gaming, som du er subscribet til, hvilket jeg er mega glad for. Og jeg håber, at jeg kan underholde dig med noget grineren gaming-relateret content. Og så vil jeg også bare gerne bruge lejligheden, den her video, som bliver en lille infovideo. Og jeg ved godt, der er nogen, der vil synes, det er en kedelig, eller en kedelig video. Men det er nødvendigt lige at lave en video nogle gange, hvor man lige siger, hey, prøv nu her, det er sådan her, vi kommer til at foregå, og bla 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 bla. Fordi der er rigtig mange spørgsmål, der opstår i og med, at jeg har lavet YouTube lang tid. Jeg har lavet mange forskellige ting på YouTube. Og folk sidder altid med det spørgsmål, okay Oscar, hvad fanden er det, du gerne vil lave nu? Og jeg har besluttet mig for at ligesom gå tilbage til YouTube, starte på YouTube igen, splitte min kanal op i 2 ting, som er min main kanal, som er det content, der kommer der, og så har jeg min gaming kanal, som er den her, du sidder og ser på lige nu. Fordi jeg kan både lide at lave det, som jeg kan lave over på min gaming, eller på min main kanal, som er Oscar på, og pranks og vlogs og whatever. Og så har jeg også en kæmpe kærlighed til gaming, fordi jeg har gamet hele mit liv. Så jeg vil gerne have de 2 ting og kunne ligesom holde dem ved lige, men selvfølgelig heller ikke kede folk, som ikke gider at se det. Så det er derfor, jeg har oprettet den her second channel, bare lige for at få det på det rene. Men ja, Oscar, han er en smule smadret. Han føler lidt, at han har fået tæv. Fordi han har både været på festival, men han har også arbejdet frivilligt på festival. Så jeg er lidt smadret. Men jeg har glædet mig rigtig meget til at spille det her spil, Fortnite, og det kommer vi til i aften på min Twitch-kanal, så jeg håber selvfølgelig, at I vil komme ind og sige hej, hygge med os. Det bliver mega nice. Og jeg tror, vi gør det her kl. 20:30, noget af den stil, så hold øje med Twitch og hold øje med min Facebook-kanal. Der skriver jeg lige sådan 10 minutter inden, at jeg begynder at streame. Men ja, jeg håber, at I vil nyde det content, som kommer på den her kanal. Og så glæder jeg mig bare til at komme i gang. Og vi ses i den næste video, og forhåbentlig på livestream senere i aften. Hej hej.